helt galant historie. Men også et andet materiale. Har bevæget sig fra sin herav, som jeg fortalte om før, som er et magisk sted. Det gode herav-skolen er den 40 millioner år gammel. Der er ingen mennesker, der nogensinde har set den. Første pandedyr har været i det længe før også. Og derfor så har vi kunne fortolke ret frit, hvordan vi vil fremstille det.